Det blev tid til det, bror mand. I can pack part 5, eller hvad det er, ikke? I can pack part 5000. Mit navn, det er Fisk til alle. Jeg har pakket en lille GMS. Gud, det vi gør nu, det er, at jeg har gået i realtimaet, og vi skal have en psykopat. Og det vi gør, vi tager lige fuld. Så godt klikket. Vi kører lige fuld skærm, mens jeg åbner den her, okay? Jeg åbner nu. Skip. Skip. R2. Så er den, der går deres. R2. Så er det nu. Jeg kan ikke tjekke mig op her lige nu. Det, jeg kan tjekke lige nu, det er, at vi er der. Gutters. Her lykke. Så godt kigget den. Vi kører den. Så er vi der nu, gutters. Det er blevet tid til det. Det er blevet tid til at ramme den helt store Isebio. Et eller andet psykopatisk. Lad os se, hvad vi får. Transferlisten. Det er Icon Rouletten, som altid. Og den kommer her. Leak. Icon. Cruyff, så der er... det var sygt. Icons. Carsons fiskebod. Harry Maguire. Nu slår jeg kameraet. Nej, der sidder folk jo skrevet det her. Icons. Og Nation. Vi starter fra bunden af, gutters. Fra bunden. Vi starter med den. Hernede. Det første land er som altid Ukraine. Ukraine er det første land. Det er vel ikke Shevchenko. Det er det vel ikke. Det var det selvfølgelig ikke. Fuck man, den dag det er Shevchenko, så er det altså bare mega lort. Så er der en til hernede, hvis jeg husker rigtigt. Wales. Nu er det ikke Giggs, vel gutters? Det er ikke Giggs. Fuha. Oj. Det skal selvfølgelig ikke være. Vi kører den. Vi ser, hvad der sker. Skotland. Dalglish. Hvad koster Dalglish? Dalglish, han er jo en Liverpool-ged. Han koster her. Baby Dalglish, den er faktisk ret god. Baby Dalglish. Han hedder Dalk. Dalglish. Dalk. Baby. Koster faktisk 1 mil. Men det er ikke det tema, vi kører. Rune Nogodas. Ikke Dalglish. Godt. Der var en, der sagde, hvem var det, der sagde, at han donerede 1000 kroner, hvis jeg fik en over 1 million? Er du der stadig givet, Mise? Hvad med Vidic? Ikke Vidic, vel? Godt. Er givet, Mise, stadig? Jeg er jo en givet, Mise. Spaniens skipper. Ikke Larsen, Gunnars. Please, ikke Larsen. Vel! Fuck, hvor er det vigtigt, mand. Holy shit. Videre til næste. Portugal er en top 9. Keane her. Ikke Keane. Godt at se. Ikke Keane. Oj, det er godt. Jeg troede, den kom. Fuck, jeg troede, Keane kom. Ui, det er ubehageligt. Hachi, den kan vi leve med. Vi gider den ikke, men vi kan leve med den. Åh, det er godt. Fuck, jeg gider. Puh, jeg skal skide. Okay. Bop. Videre. Jeg skal bare skide mega meget. Og så er vi under her. Mexico. Jeg har Sanchez, gutters, så den, Hernandez kommer ikke. Godt. Den kommer fucking ikke, så taber os ud den fuldstændig. Jeg glemte Rusland. Ja, Rusland, det er rigtigt. Rusland. Det er den selvfølgelig ikke. Vel, fordi, fyha. Godt, jeg glemte Rusland, det er selvfølgelig klar. Styr på det. Portugal, det er top 9, vi gemmer top 9 landene. Så... Er der ikke noget, jeg glemte herovre, vel? Nej, sådan her. Jeg skal virkelig skide godt, det er helt sygt. Mexico. Og så er der Holland. Holland er top 9. Alle top 9 er blevet skibt. Nigeria, det er jo Okocha. Så det skal det ikke være. Godt. Ja, okay, Mami. Jeg tror ikke, der er mere hernede, vel? Vi er ikke med Okocha. Best. Hvis det er best, så er det United-temaet. Hvis det er best, så er det nok United. Var det ikke. Godt. Mig er en dejlig mis. Puh, gutters! For helvede.
Der er ikke flere her. Vi er på vej ned. Længere ned, længere ned, længere ned. Italien er top. Drogba. Ikke Drogba, vel? Har vi skib Ungarn? Vi skib Ungarn, går der... Det må godt være Ungarn. Ungarn er kæmpe win. Ungarn er kæmpe win, Gullers. Hvad koster den? Lad os lige se, hvad den koster, før vi trykker. Det er, jeg vil mere gerne have Puskas. Jeg gider bare ikke købe ham. Hvad koster han? Pus. Puskas baby. 1,7 mil. Det er kæmpe win. Puskas lige her. Okay, tak 5 kroner. Flot navn. Hurtigt videre. Videre. Så er det Japan. Vi har taget Drogba. Ikke Japan. Det skal ikke være Japan, Gudas. Pyha. Gudas. Jeg skal virkelig skide. Måske derfor, jeg ikke er så hype. Jeg skal virkelig skide. Holy shit, prøv at vente. Det var Japan, ikke? Der er ikke andet, vel? Japan, der er ikke andet, vel? Jeg skal virkelig skide. Sådan der. Der er ikke mere hernede. Videre. Ikke Schmeichel eller Laudrup. Laudrup, det er begge to en katastrofe. Please, ikke Danmark. Yes! Yes! Danmark, det er så stort. At undgå Danmark. Det er så stort at undgå Danmark. Du fatter det ikke. England er top 9. Det er så stort at undgå Danmark. Fuck, hvor det er godt. Okay. Lidt mere end Gordas. Ja, måske er lidt mere end den dårligste, du kan få. Det koster 160.000. Lidt mere. Prime lidt mere. Den er under 300.000. Så det er, jeg tror, den dårligste, du kan få. Måske en sak. Det er den dårligste. Godt. Fuck, det er vigtigt. Lidt mere, den er helt galt. Okay. Frankrig er top 9. Tyskland top 9. Ghana. Ischien lige her. Ischien. Milan Real Team ad. Ischien lige her. Stille og roligt. Ikke så meget stress. 900.000. Det er vist et win. Ischien lige her. Nej. Liverpool får lidt mange. Ah, dog ikke. Godt. Ikke Ischien, Gudders. For satan da. Tyskland. Grækenland. Grønland. Guam. Guatemala. Guinea. Guinea. Abba. Videre. E2 lige her, Gudders. E2 iskold. Bare få den. Inter Real. Du kan få, hvad du vil. Det er Inter Real. Det er 1,8 mil. E2 lige fucking her. E2 lige her. Jeg tog Ghana. Nej, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Jeg bander lige sådan her. Gudders. Der er ikke Senegal, Gudders. E2, lige her. Ui, jeg troede, den var der. Og Barca også. Ja, Barca. Kæmpe Barca. Ingen E2, Gudders. Så har vi et land hernede, Kroatien. Der var Soka. Ikke der var Soka, please. Yes! Ikke Soka. Der er ikke noget, Georgia. Okay, det er godt. Tjekkiet. Der er Tjek og Nedved. Tjek og Nedved, det skal det ikke være, vel? Det er det ikke, vel? Jeg bliver ikke mega sur over Tjek. Hvis det er Tjek, så bruger jeg ham bare. Åh nej. Jo, bedst er han for Nordjylland. Ikke Tjekkiet. Jeg troede faktisk, den kom. Jeg skal virkelig skide. Sådan der, Gudders. Så er det B nu. Jeg ved ikke, om der er noget under B. Jeg tror, der er et eller andet under B. Det er... Bulgarien. Bulgarien før top 9, Gudders. Det er Bulgarien eller top 9. Det er Stoichkov. Stoichmissen. Til 500.000. Det går lige op. Enten så er det Stoichkov, eller så er det top 9. Ingen Stoichkov. Top 9 igen, Gudders. Top 9, fordi under A, så er der kun Argentina. Top 9, Gudders. Det er top 9. Tommy, vi tager Portugal først.
Rækkefølgen er altid Portugal-Brasilien. Portugal-Brasilien er enige. Jeg har taget Irland, ja. Portugal, fordi det er Sebio. Portugal først. Jeg håber ikke, det er Portugal. Men lad os se, hvad sker. Det var det ikke. Brasilien. Erni Ronaldinho Kaká. Erni Ronaldinho Kaká. En af dem, så er tilfreds. Jeg har tjekket, at de er Pelé. Hvis det er Erni, hvis det er Pelé, så er det Brasilien for altid, jo. Kom så, Brasilien! Jeg har Alberto, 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 jeg har Alberto. Jeg har Alberto, jeg har Alberto, fuck hvor skal jeg skide. Jeg har Alberto, jeg har Alberto, slap af, slap af. Maradona lige her. Maradona lige fucking her. Maradona lige fucking her, gutters. I bare så temaet. Maradona, rest in peace. Min bror mand, 2 mil lige her. Mara fucking Dona lige her. Ja, Maui. Flot skrevet, ikke? Holland. Holland. Cruyff. Cruyff lige her. Cruyff direkte lige her, gutters. Cruyff og Barca. Cruyff og Barca. Er I klar? Jeg har Hullet og Seedorf. Cruyff lige her. Det var det ikke. Frankrig. Zidane. Zidane. Blanc. Desailly. Hvad har vi ellers af godt? Petit. Petit går også lige. Petit. Henri. Hvad koster Petit? Baby. Åh, oh, det baby, den lort. Petit. Åh, oh, det er dårligt. Det er 200.000. Det er venstre bakken. Det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt. Virat. Vi er lige her. Vi rammer Makelele. Vi kører Franke. Jeg troede, den var der! Tyskland. Matheus. Forsvars Matheus lige her. Forsvars Matheus lige her op på midten. Matheus ind der til med. 1,1 mil. Du tager på midtbanen. 1,1 mil Matheus lige her. Jeg håber ikke på det. Så mangler vi England, Italien, Spanien. Det er England. England lige nu. England. Lineker. Hvad koster Lineker? Lineker, det er Barca, Tima. Det er lort. Den koster, koster under 200.000. Koster under 200.000. Hvad koster Prime overhovedet? Hvorfor er den så billig? Det skal ikke være. Jeg tror det bliver England, gutters. Jeg tror det bliver en katastrofe for England. Vi trykker nu. Jeg tror det bliver England. Jeg tror det bliver en katastrofe for England. Det er England. Spanien nu. Spanien eller så er det Italien igen. Spanien. Spanien. Vi mangler Spanien og Italien. Eller så er det Italien igen. Butra lige her. Butra lige her. Butra. Hvad kan vi få? Butra, der er Puyol. Det er lort. Guardiola, Baby Guardiola er 200.000, det er lort. Butra, det er fint. Raul Baby, det er real. Åh, oh, det er dårligt, fordi det er den tykke. Hvor er det dårligt. Hierro er rigtig lort også. Hierro. Hierro. Baby Hierro, rigtig dårligt. Alt er Spanien lort. Den eneste gode er Butra. Xavi, Xavi, Xavi. Butra er god. Xavi, hvad koster Baby Xavi? 4.000, det er lort, gutters. Men vi trykker på Spanien. Vi trykker på Spanien. Vi trykker. Skal vi trykke Italien først? Italien først? Skal vi trykke Italien? Skal vi trykke Italien, gutters? Vi trykker Italien. Calamaro lige her. Del Piero lige her. Lad os se, hvad sker. Baresi. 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 De to dårligste Milan misser.
Bare det, jeg siger. 20 år i Milan. Gutters, vi rammer bunden. Men sådan er det. Man må lide for skønheden. Godt lavet, gutters. Sådan er livet. Sådan er det, gutters. Det er okay. Chancen er der jo. Det er content. Sådan her ser højt ud lige nu. Det er okay. Vi chiller. GG's, gutters. Godt lavet, gutters. Husk at like denne video, hvis du er fucking lækker. Næste. Vi rammer bunden. Næste. Bare lad os sige. Noget fucking pis.